I aften kan vi begynde at sænke skuldrene og begynde at finde smilet rigtigt frem igen. I aften og i dag er en milepæl. Vi står her med en utrolig god nyhed. Det er fantastisk. 1-0 til Danmark og en drømmestart. Vi kan nu fjerne de sidste coronarestriktioner i Danmark. Covid-19-epidemien var det kollektivs triumf. Borgere, sundhedsvæsen, myndigheder, erhvervsliv og skoler samarbejdede og fandt løsninger i de 2 lange år, som epidemien varede. Fra den 1. februar om ganske få dage, så vil Danmark igen være åbent. Og man har glædet sig rigtig, rigtig meget. Her giver han så high five til det meste af Corona-pandemien og den måde, det blev håndteret på, viser virkelig, hvor vigtigt det er at være et samfund med høj grad af tillid. Det markerer en overgang til en ny tid for os alle sammen. Coronavirus. Frygten for et nye virus har sat kinesisk millionby fuldstændig i stå. Det jeg vil sige i aften, det kommer til at få store konsekvenser for alle danskere. Det er lidt ærgerligt, men vi må stå sammen og hjælpe hinanden. Da statsminister Mette Frederiksen lukkede Danmark ned den 11. marts 2020, vidste ingen, hvordan danskerne ville reagere. Og hvad er det så, du har valgt at købe, sådan, når man skal forberede sig lidt? Lidt toiletpapir, for det hamstrede alle de andre. Ville der opstå frygt og kaos som i Kina? Eller måske snarere vrede og civil ulydighed med de hidtil usete indskrænkninger af folks frihed? Coronasmitten bider sig fast i Europa. Myndighederne stod over for en gigantisk kommunikationsopgave. Pressemøderne var enormt vigtige. De var så at sige samlende begivenheder. Der kommer mere. Ved de her pressemøder, jamen, så sad hele Danmarks befolkning i bund og grund og fulgte med. De første uger var pressemøderne de vigtigste begivenheder. Og der bliver brug for, at vi hjælper hinanden. Her forklarede statsministeren og den øverste medicinske ekspertise sig til befolkningen om, hvad der skulle ske og hvorfor. Kommunikationen var i øjenhøjde med den almindelige dansker. Sex er godt. Sex er sundt. Sundhedsstyrelsen går ind for sex. Det gav epidemibekæmpelsen den bedste start, fordi at danskerne lyttede og samlede sig om den forestående vanskelige opgave. Hvad vi gør og hvordan vi handler i disse dage, kan blive afgørende for, hvordan situationen udvikler sig. Men vi havde jo faktisk også dronningen, som kom på efter et af pressemøderne og opfordrede danskerne til at tage anbefalingerne til sig. Det er derfor, jeg sidder her i aften. Og det her med både at have politisk lederskab, den faglige information fra myndighederne, og så det, at en samlende person som dronningen også går ud og taler meget klart, det var med til at skabe en meget stor opbakning. Der er 2 forskellige smittescenarier. Den orange er, hvis vi ingenting gør. Jamen, den rødgrønne kurve blev et vigtigt pædagogisk redskab for at forklare den dramatiske nedlukning. Derfor alt, hvad vi kan gøre for at komme over i det grønne scenarie, hvor vi skubber smitten. Og det var faktisk historiske data fra den spanske syge i USA i 1918. It killed more Americans than all the wars this century combined. Den grønne kurve svarede til smitteudviklingen i St. Louis, hvor myndighederne greb hurtigt ind, lukkede skoler, forlystelser, lavede forsamlingsforbud, og hvor smitteudviklingen var rolig. Det gjorde det ikke i Philadelphia. I de første uger, de lod stå til. Smitten eksploderede og tårnhøje dødstal. Men selv i det grønne scenarie, der vil det få stor betydning for sundhedsvæsenet. Men et er, hvad myndigheder og eksperter kan forklare. Noget helt andet er befolkningens adfærd. Her skulle tillidssamfundet stå sin egentlige prøve i foråret 2020. Hun har ikke lige været mit parti, men det er lige meget. Jeg er fuld af beundring for den måde, hun har taklet det her på. Jeg synes, hun klarer sig rigtig godt. Siden pesten har myndighederne vidst, at epidemier er
samfundsbegivenheder, der er stærkt afhængige af den enkelte borgers adfærd. Under den spanske syge for 100 år siden lukkede myndighederne skoler og forlystelser i større byer, og det accepterede danskerne. Under covid-19 kom der så det oveni, danskerne skulle til at stikke en vatpind op i næsen. I et ritual, som faktisk endte med at blive foretaget 50 millioner gange. Men også et ritual, som gjorde, at vi kunne holde samfundet mere åbent end i sydeuropæiske lande, hvor befolkningen i perioder næsten ikke måtte gå uden for deres gadedør. Opbakningen til vatpinderitualet afspejlede også, at danskerne generelt var mere tillidsfulde og mindre bekymrede end folk i andre lande. Og noget af det, som vi tror var ret vigtigt, der blev vist en høj grad af politisk lederskab her i Danmark, at man klart sagde fra statsministerens side, det er denne her vej, vi går. Og det kunne man egentlig se sig selv i som almindelig borger. Jeg lämnar over til Anders Tegnell. Velkommen hit. I nabolandet Sverige spillede politikerne en mindre rolle. Beslutningen og håndteringen af epidemien var i højere grad lagt i hænderne på de medicinske eksperter, og ikke mindst den svenske statsepidemiolog Anders Tegnell. Og den svenske håndtering gav ifølge Michael Bang-Petersens undersøgelser større usikkerhed og mistillid i befolkningen. Når vi står i en krise, så er der i virkeligheden ingen optimal strategi. Der er alle mulige trade-offs, der konstant skal foretages. I hvilken grad skal man tilgodese de syge og de sårbare? I hvilken grad skal man tilgodese erhvervslivet? I hvilken grad skal man tilgodese unge? Og det kan du ikke beslutte videnskabeligt. Det bliver du simpelthen nødt til at beslutte politisk og sige, det er denne her vej, vi går, og så forsøge at skabe opbakning. Så mange af de spørgsmål, som der er i en pandemi, de handler om, at man beslutter sig for at gå en bestemt vej med de trade-offs, det involverer. Tak for det. Så skal jeg over videre til Brostrøm. Værsgo. I ugen lige før jul, der så... Den danske pendant til svenske Anders Tegnell var Sundhedsstyrelsens direktør Søren Brostrøm. Men Brostrøms rolle under epidemien var noget anderledes. Det, jeg kalder det venlige puff i ryggen. Sundhedsstyrelsens direktør Søren Brostrøm kom til at personificere den bløde magt, som ikke agerede med pisk, men prøvede at forklare befolkningen stille og roligt, hvad der skulle ske. Han var den rolige, tillidsvækkende myndighedsperson, som mange fandt sympatisk. Og det kom blandt andet til udtryk ved, at borgere i hele Danmark spontant sendte ham blomster og breve, hvor de takkede ham for at være den bedste styrmand for Danmark. Tilliden og opbakningen til eksperter, myndigheder og politikere gav sig mod slutningen af året udslag i noget, man måske bedst kan betegne som kulturelle og tryghedsmæssige overskudsfænomener. Covid-19-epidemien ender jo med at dukke op på danskernes juletræ. Corona-engle, corona-julekugle. Altså blive en del af danskernes højt satte jul. Altså på den måde, så blev covid-19 inkorporeret i danskernes hygge og deres positive livssyn. Og det er jo et rørende vidnesbyrd om, at store dele af den danske befolkning bakkede op om myndighederne og politikernes håndtering af krisen. Men der kom sprækker i opbakningen. Det er jeg meget træt af. Det er lidt anstrengende. Et langt 2020 med corona havde slidt på mange danskeres tålmodighed og forståelse. Og det, der egentlig ser ud som om, at der er den største faktor, at sprækkerne opstår, det er i bund og grund bare tid, der går. Det er nemmere at holde sig i gang under den første nedlukning, end det er under den anden nedlukning. Og det bliver endnu værre under den tredje nedlukning. Jeg ved, det er rigtig svært det her for rigtig mange mennesker. Altså, ja. Ikke nemt. Så er der jo også nogle politiske sager, hvor at Mink-sagen er klart den største. Nogle demonstranter kræver jo altså statsministeren sat bag tremmer. Men jeg tror egentlig primært, at den fungerer som symbol, mere end at det er Mink-sagen i sig selv. Der er i hvert fald analyser, som viser, at dem, der mistede tillid under pandemien, det handler mere omkring den generelle håndtering, end det handler om Mink-sagen specifikt. Protestgruppen Men in Black stod i begyndelsen 2021 i spidsen for den mest voldsomme protest mod coronarestriktionerne. Det vakte stor opsigt, da personer fra gruppen satte ild til en dukke, som forestillede statsminister Mette Frederiksen.
Om halsen havde dukken et skilt med teksten "Hun må og skal aflives", som en reference til Frederiksens udtalelse om, at alle mink skulle aflives. Overordnet set, så er Men in Black jo ikke repræsentanter for særlig mange. Der er stadigvæk 70%, som bakker op, men det er klart, at frustrationerne med at være underlagt indskrænkninger af ens frihed, de begynder ligesom at ulme, og der hvor de får det klareste udtryk er i Men in Black. Men i deres kerne, så er Men in Black egentlig det, man kan sige, et synspunkt, som er legitimt i demokrati at sige, vi skal håndtere det på en anden måde. Da de første coronavacciner kom i begyndelsen af 2021, var et lille, men højlydt mindretal imod at lade sig vaccinere. Nej, og jeg kommer aldrig til at blive det. Hvordan kan det være? Jeg føler mig for utryg. Historisk set har vacciner skabt frygt for, at de var skadelige, og også samtidig skabt grobund for mistillid til magthavere og myndigheder. Det har vi stort set været fri for i Danmark i 200 år, og det skyldes ikke mindst, at myndighederne i Danmark de har været gode til at lave folkeoplysning og prøvet at tilskynde til vaccinering frem for at bruge tvang. Undskyld. Ja. Hvordan kan man beskytte sig mod smittefaren for difteri? Man skal lade sig vaccinere. Noget af grunden til, at vi talte så meget om vaccinemodstanderne, var netop, fordi de fleste tog imod dem, at når man har sådan en tillidskultur, så er man meget opmærksom på, om alle så at sige støtter op om fællesskabet, og man reagerer negativt med vrede, med udskamning mod dem, som man ikke føler spiller med på fællesskabets regler. Og det kan vi også se i vores data, at der her i Danmark, jamen så var der meget negative opfattelser af dem, som ikke tog imod vaccinerne, på trods af, at det i virkeligheden var en relativt lille gruppe. Efteråret 2021 var en rutsjebanetur for de coronatrætte danskere. I begyndelsen af september blev covid-19 erklæret for en ikke-samfundskritisk sygdom. Ja, det er fucking fedt. Det er fucking fedt. Altså det her, det er jo virkelig det, man har savnet. Men allerede den 11. november blev den igen klassificeret som samfundskritisk. Og i løbet af julen og nytåret 2021 eksploderede smittetilfældene med omikron-varianten. Hele 23.228 er smittet med corona det seneste døgn. Det er det højeste antal nogensinde herhjemme. Men allerede en måned senere sluttede coronaepidemien i Danmark de facto med pressemødet den 26. januar, hvor samtlige restriktioner altså blev ophævet. Hvad skete der lige på så kort tid? Jamen det, der sker i julen 2021-2022, det er, at vi får en bølge af den coronavariant, som man kalder omikron, som var betydeligt mere smitsom end de tidligere varianter. Da bølgen virkelig tager fat, så ser vi, at smitten stiger, men det får ikke så stor effekt på hospitalerne. Det skaber også et skifte i den måde, befolkningen begynder at tænke omkring pandemien på. Hvis de åbner op og siger, det er OK, så er vi meget trygge også. Jeg er faktisk ret tryg ved det. Jeg er ikke bekymret. Deres bekymring falder, samtidig med, at smittetallene egentlig bliver højere og højere. Og så inden fra myndighedernes side, så har man så den analyse at sige, jamen den her variant er egentlig så smitsom, så vi kan ikke stoppe den. Og vi kan se, at befolkningen udtrykker egentlig mindre bekymring, og er egentlig okay med situationen, og så slipper vi smitten i bund og grund løs. Det er også noget, man har set tidligere ved epidemier, at befolkningen får flokimmunitet, virus er en mindre farlig variant, og pludselig forsvinder epidemien på relativt kort tid. Det er helt fantastisk. Det er så dejligt. Hvad siger coronaepidemien og bekæmpelsen af den om forholdet mellem politikere, myndigheder, forskere og befolkningen i Danmark? Politikere, myndigheder og forskere fik jo danskerne med på en 2 år lang overlevelsestur, hvor befolkningen sådan set var med på, at den var kringlet og bakket, og man ikke altid vidste, hvad der skulle ske efter nogle måneder. Trætheden meldte sig undervejs, men det, der står tilbage, det er sådan set, at befolkningen samarbejdede og langt hen ad vejen var fuld af samfundssind. Man kan ikke løse kriser uden at have borgerne med. Og det betyder, at borgernes tillid er afgørende.
Men det er også ret vigtigt at forstå, at den tillid kan forsvinde meget hurtigt. Det, der er lige så vigtigt som, at borgerne har tillid, det er også, at både videnskabsfolk og myndigheder, de agerer troværdigt. At du som videnskabsmand er ret klar omkring at sige, hvor er det grænsen mellem videnskab og politik er, sådan man holder sig til det, der er det faglige, og at du som myndigheder kommunikerer transparent omkring, hvad er det for nogle usikkerheder, som vi har, hvad er det, vi handler på baggrund af, og hvad er det, vi ikke ved. Og det formåede vi i Danmark i meget høj grad, og det var med til at fastholde den overordnede tillid til håndteringen i Danmark.